Dagens program står i litteraturens tegn. DK Syd bringer et friskt interview med forfatter Maj-Britt Ravnholt Kramer i anledning af dennes nye bog, Sanja-tegnet, hvor hun blandt andet fortæller om det at skrive, den kreative proces og passionen for fantasy-genren. Endvidere fortsætter forfatteren Linda Lassen DK Syds krimiprogram med at fortælle om bogen Den Skyldige, der omhandler det uopklarede rovmord på en 77-årig antikvitetshandler i Sønderborg. Velkommen til dig. Tak skal du have. Maj-Britt Ravnholt Kramer. Og vi er lidt på forkant, fordi at du kommer med en ny bog nu her den 7. februar. Det gør jeg. Og den er faktisk ikke færdig for trykken endnu. Nej, den er ikke landet endnu. Så jeg har været tvunget til at tage dine to første bøger med. Og jeg har som sagt, så har jeg jo heller ikke læst din nye bog. Så derfor så synes jeg, at vi skulle starte med at snakke om, hvad der fik dig til at starte som forfatter. Jamen, det tror jeg egentlig er et behov for at kunne træde ind i et rum, hvor jeg føler, at jeg kan bestemme, hvor jeg har herredømmet. Og det hænger sammen med, at jeg lider af kronisk migræne og har mange dage, hvor jeg ligger i sengen og ikke kan andet. Og måske så udspringer det faktisk af et behandlingsforløb, jeg var på migrænecenteret i forbindelse med noget smertehåndtering, hvor det handlede om at tænke sig et andet sted hen, end der, hvor man ligger med smerten. Og jeg tror egentlig, det var sådan, det startede, at jeg begyndte at forestille mig nogle universer, og nogle historier, og nogle karakterer. Og så begyndte jeg at skrive det ned, de dage, hvor jeg havde det godt. Og lige pludselig fandt jeg ud af, at altså det der med at være syg og have mange dage, hvor man ligger i seng, så mister man hurtigt modet. Men at kunne træde ind i det der fiktive rum, og pludselig have et sted, hvor man kunne trække vejret frit, og selv kunne bestemme slagets gang, ikke? At det gav mig et håb og et mod, som jeg virkelig havde brug for. Og det er jeg simpelthen altså, blevet ved med. Og min mand kan mærke det på mig, siger han, altså de dage, hvor jeg har det godt, og hvor jeg har siddet og skrevet, der kan han mærke, at jeg er meget gladere. Så jeg tror faktisk, det var sådan, det startede. Det var sådan. Ja, fordi at når det er sådan virkelig er, at det skal være et andet rum, så kan man jo sige, at du har jo ikke holdt dig bare inden for en grøn eng med blomster og forårslammene, som hopper rundt. Altså, det er jo en meget dyster verden, som du så har valgt at fokusere på det i de to første bøger i hvert fald. Men jeg tror, det er det, fantasien kan også. Altså man kan sige, på den ene side, der kan det lidt være en virkelighedsflugt, ikke? Og for mig som forfatter, altså jeg har jo valgt sådan den største af alle legepladser, sådan rent genremæssigt, ikke? Fordi alt er umuligt. Det er kun fantasien, der sætter grænser, og det elsker jeg. Men på den anden side, så synes jeg også, at fantasy-litteraturen har en styrke i, at den kan sætte fokus på virkeligheden og på de problemer, der udfordrer os i livet og tilværelsen. Men den gør det jo lidt ligesom altså vi kender fra eventyrene, at det er gennem symboler og mytiske elementer, så det på en måde bliver lettere at forholde sig til de ting, der udfordrer os. Og det handler jo egentlig i bund og grund om det der med at være menneske i en verden, der er spændt ud mellem godt og ondt. Og i fantasy-litteraturen, der, altså som udgangspunkt er det jo tit det gode, der sejrer til sidst. Og jeg synes, det kommer livsmod til undsætning. Ikke? Så man kan sige, der er den der dobbelthed, at man kan godt sætte fokus på nogle tunge temaer, men i sidste ende, så går man alligevel derfra med en følelse af altså noget mod og noget håb. Hvordan opfinder man en verden? Fordi at du har skulle opfinde alt. Du har skulle opfinde traditioner og religion, og du har skulle finde på overbevisende navne og en lille smule også et helt nyt sprog. Og du kan jo ikke ændre, at blomsten den ene gang hedder en ting, og så næste kapitel. Du har jo måttet lave lister. Ja, bestemt. Og når jeg skriver, så er det heller ikke sådan, at jeg starter med det første bogstav, og så skriver jeg, indtil jeg kommer det sidste punktum, vel? Altså, det er jo hulter til bulter. Jeg skriver sådan lige efter,
har jeg lyst til at skrive i dag, og hvad er mit humør? Og, altså, så det er, jeg skriver lidt her, lidt der, lidt alle vegne, så jo, jeg er nødt til at lave rigtig mange noter og skrive ned, fordi ellers er det jo svært at huske. Og det tager mig også lang tid at skrive, fordi jeg ikke, altså jeg kan ikke på grund af mit hoved koncentrere mig specielt længere gang. Og jeg skriver faktisk også alle mine manuskripter i hånden. Ikke et helt manuskript ad gangen, men altså nogle afsnit eller kapitel, fordi så kører jeg ikke så hurtigt træt i hovedet. Når jeg sidder foran computerskærm, så kører jeg hurtigt træt i hovedet. Og jeg synes, altså også det der med sådan at sidde med altså en blyant eller en kuglepen, jeg ved ikke, på en eller anden måde, så er jeg også mere kreativ, end når jeg sidder ved et tastatur. Jeg ved ikke hvorfor. Så ja, det tager lang tid at skrive, så derfor er jeg jo nødt til at lave noter til mig selv, for ikke kom til at glemme, hvad det hele drejer sig om. En ting, der kendetegner fantasybøger rigtig ofte, det er, at det er trilogier. Ja. Du har valgt kun to bøger. Det har jeg. Det var egentlig meningen, at det skulle være en standalone, altså en enkeltstående roman. Og det er simpelthen, fordi jeg forestillede mig, og det viser, at jeg har ret, men det var en formodning på et andet tidspunkt, at det er garanteret enormt stressende, hvis man er så heldig at få udgivet en bog og skulle skrive en efterfølger. At der er et forventningspres. At der er nogen, der venter. Altså, der skal også være et vist tempo. Ikke? Altså, der må ikke gå for lang tid mellem bøgerne udkommer i en serie, fordi så mister læseren interessen. Så jeg havde egentlig besluttet mig for, at Mæsker skulle bare være en enkelt roman. Men da jeg begyndte at skrive, der greb det altså om sig. Og så endte det med at blive en duologi. Da jeg skrev den nye her, Sanja-tegnet, som den hedder, der lovede jeg mig selv, at det her, det bliver en standalone. Og det var svært, fordi den havde også lyst til, du ved, bare at bevæge sig i alle mulige retninger. Men jeg holdt fast, så det er altså blevet en enkeltstående, sådan jeg tegnede den nye. Så det passer dig bedre at skrive enkeltstående? Det gør det, og jeg fik jo fuldstændig ret i den formodning, jeg havde om, at det der forventningspres, der følger med, og ikke nødvendigvis fra andre lige så meget, altså fra mig selv, jeg lægger et pres ned over mig selv, det trives jeg simpelthen ikke med. Også fordi, at jeg har jo, altså jeg har gode dage, jeg har dårlige dage, på grund af min migræne, og jeg kan skrive det omfang, jeg kan. Jeg har ingen deadlines, fordi det presser mig, og jeg kan ikke, jeg får det faktisk dårligt i hovedet, ikke, fordi at det stresser mig, og jeg føler, at nu skal jeg, og det går også ud over kreativiteten. Da vi flyttede, vi solgte vores hus her for 2 år siden, og da vi så pakkede i flyttekasser, så fandt jeg en seddel, jeg havde skrevet, og der stod skaber trang, eller også stod der skaber tvang. Jeg har selv skrevet det, var min håndskrift, men et V og et R minder rigtig meget om hinanden, når man skriver det hurtigt. Og der slog det mig bare, fordi jeg kunne ikke se, står der det ene eller andet, og der stod det bare, yes, det er det, der er hele forskellen. Altså på bare, altså, ja, det er jo en hobby, altså, det er jo ikke noget, jeg lever af, det er en hobby, og det skal være sjovt, det skal være sjovt, det skal være en skabertrang. I det øjeblik, det bliver en skabertvang, altså, det står med at være sjovt, og det bliver svært for mig, og jeg kører sur i det, altså. Og så ødelægger det jo også kreativitet. Fuldstændig, lige præcis. Så, det bliver standalones for mig fremover, med mindre jeg vælger at skrive for eksempel altså et meget langt manuskript, der kan deles i to eller sådan noget, så kan det udgives som to bøger måske, men ellers skriver jeg. Men det forhindrer dig jo ikke i, at du genbruger personerne. Altså, historien skal bare være afsluttet. Ja. Og så kan man sige, at så kan man læse den. Lidt i stil med, om det er Agatha Christie eller om det andet. Det er den samme hovedperson, Hercule Poirot, og det er den samme hovedperson, og jamen, han er så blevet det antal år ældre, men bogen er som sådan færdig, fortællingen er færdig. Men jeg tror ikke, jeg kommer til at skrive flere bøger i det samme univers, fordi allerede der synes jeg, der ligger en forventning om noget bestemt, som jeg synes, jeg skal leve op til. Så jeg tror, det vil blive sådan lidt, jeg finder på noget helt nyt. Okay. Men jeg tror ikke, jeg bevæger mig væk fra fantasy. Det kan jeg mærke. Det er altså bare den legeplads, jeg allermest har lyst til at udfolde mig på. Okay. Når du skriver bøgerne ind, der snakkede vi om, hvor står dine bøger henne, ikke også? Ja. Og du fortæller så, at på nogle biblioteker står de i børneafdelingen. Ja. Og jeg synes jo med de meget, og nu bliver jeg nødt til at bruge Mæsker, serien, der er jo nogle meget blodige slag, hvor det er, jeg tænker, som minimum ungdom. Ja, helt enig. Men tænker du på nogen, har du nogle specielle i tanken? Altså målgruppemæssigt, tænker du? Ja, eller er der lidt, at du skriver, for eksempel, nu ved jeg, at du har 2 sønner. Ja. Skriver du en lille smule, tænker du på dem, når du skriver bøgerne? Det gør jeg slet ikke. Altså, jeg tænker faktisk ikke så meget på målgruppe. Altså, jeg skriver jo til, kan man sige, de ældste teenager og så altså voksne. Det er ikke sådan, at jeg tænker, altså specifikt målrettet det mod en bestemt aldersgruppe, det gør jeg ikke. Og jeg planlægger heller ikke mine fortællinger, før jeg begynder at skrive. Jeg har forsøgt at plotte. Jeg har virkelig forsøgt.
den nye, det er jo Sanja-tegnet, er en fantasy-krimi, ikke? Så man tænker, der skal jo i hvert fald være et plot, der sidder i skabet. Og jeg har forsøgt, men der sker det, når jeg sætter mig ned og skriver, at historien, den bestemmer selv, og karaktererne, de gør, hvad de selv vil. Altså selvfølgelig, altså jeg outliner, altså jeg ved jo sådan nogenlunde, hvor jeg vil hen, og jeg ved også gerne, altså hvor det skal ende, ikke? For jeg er jo nødt til ligesom at have en ramme at skrive indenfor, fordi ellers går det jo alle mulige retninger, ikke? Men ellers så er det lidt som om, at historien fortæller sig selv, imens jeg sidder og skriver den. Ikke? Fordi der er tit nogen, der har sagt til mig, at de er imponeret over, at jeg kan have alt det i hovedet på én gang, inden jeg går i gang med at skrive. Det kan jeg jo heller ikke. Jeg aner ikke selv, hvad det ender med, når jeg går i gang. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad det er for en historie, jeg sidder med. Nu fantasy-krimi. Det er jo ikke de to ord, man nødvendigvis tænker allermest. Nej. Men det, man er jo begyndt at se genren på tv-serier, for eksempel. Der er jo nogen, hvor det er, at man bibringer lidt fantasy og lidt krimi sammen. Synes de to ting, ja, det må du næsten gøre, men de passer godt sammen. Ja, bestemt, det synes jeg. Grunden til, at jeg har valgt at gøre det, er fordi min mand, han læser kun kriminalromaner. Da jeg startede med at skrive, der var han den første, der er han jo stadigvæk, den første, der læser mine manuskripter, ikke? Men dengang, det er, altså, det er enormt sårbart og vise det, man har skrevet til andre. For det er jo ligesom altså, hjerteblod i papirform. Det er mindre sårbart for mig nu, efter jeg har udgivet. Men dengang, da jeg ikke havde udgivet noget nu, der var han ligesom den eneste, jeg tog og viste det til. Og jeg bad ham om at være ærlig, og det var han. Han sagde til mig, det er lidt for kedeligt. Jeg gider ikke blade videre til næste kapitel. Du er nødt til at skrive historier, der er spændende, og du er nødt til at lære at lave cliffhangers. Og til at starte med, der blev jeg en smule fornærmet. Jeg tænkte, ja, hvad ved han om det? Han har da aldrig skrevet en bog, vel? Men det kom jeg jo ligesom over, så kunne jeg godt se, han har simpelthen en pointe. Så da jeg skrev maskerbøgerne, der var et helt specifikt mål for mig, var at prøve at skrive cliffhanger, og prøve at lave det til page-turner. Noget, der var spændende. Og da bøgerne så blev udgivet, og der var bogblogger og andre anmeldere og læsere, der meldte tilbage, at de synes at den var spændende, og de også brugt altså ordene cliffhanger og page turner, så blev jeg simpelthen, altså jeg blev så stolt, men også meget taknemmelig. Jeg siger til min mand, du har fuldstændig ret. Så den nye, jeg har skrevet, er faktisk tilegnet ham. Og jeg tror, en af grundene til, at have lavet det til en krimi, er, fordi det er en bog til ham. Altså han læser kun kriminalromaner, men mindre han læser mine manuskripter. Jeg tror, det er derfor, jeg har lavet sådan en hybrid mellem fantasy og krimi, for det er hans bog. I dag, når man læser krimier, vi ved alle sammen, at nogle gange så går det ikke godt. Morderen bliver ikke afsløret. Morderen bliver ikke fanget. Så du får jo også en vis frihed ved at skrive en krimi, ikke? Ja. Ja, jamen det kan man godt sige. Mm. Du vil til gengæld, du har taget en side med. Ja, så du kan læse lidt op. Det har jeg. Skal jeg lige fortælle lidt om bogen først? Du har faktisk taget to ting med. Du har startet med bagsiden. Jeg har taget en bagsiden tekst. Fordi jeg ved også slet ikke, hvad den handler om. Jeg ved slet ikke, hvad den handler om. Jeg kan også bare fortælle det. Altså, det er jo som sagt en fantasy-krimi. Og som vi også har været inde på, så er det en standalone, en enkeltstående roman. Den har to fortællerstemmer. Og den ene af fortællerstemmerne er Bue. Der er to verdener i bogen. Og Bue, han bærer en nøgle af ben om sin hals. Det er det, der hedder et Sanja-tegn. Ikke? Bogens titel er Sanja-tegnet. Og i hans verden, der viser den, at evnen har afsløret sig i ham. Og Bue, han kan befale over andre med sit ord, men han formår ikke at styre den evne og kommer ved et uheld til at dræbe sin onkel. Det andet spor, der er fortællerstemmen Agnete. Og den foregår så i Danmark. Og i Danmark, der er en seriemorder på fri fod. Og det er en seriemorder, der begår, eller der bruger samme fremgangsmåde som en seriemorder tilbage i 1800-tallet. Og fælles for offrene er, at de alle kort før deres død har afsløret, at de er udødelige. Og de bliver desuden alle sammen fundet med en nøgle, et Sanja-tegn om deres hals. I den gamle by Aarhus, der mener museumsdirektøren, at datidens morder fra 1800-tallet og morderen i nutiden er den samme. En udødelig, der slår andre udødelige ihjel. Agnete, hendes far, er et af offrene. Hun ved selvfølgelig ikke, hvad hun skal tro. Men hun må snart sande, at den gamle by Aarhus er ikke, hvad den giver sig ud for at være. Og inden hun ser sig om, der befinder hun sig i et kapløb med tiden for at standse den her morder. Ja. Og det sted, som jeg har fundet, som jeg gerne vil læse op, det er i kapitel 2.
så det er jo forholdsvis tidligt, jeg vil helst ikke spoile noget. Og det er fra Agnetes synsvinkel, det er hende, som fortæller stemmen, den veksler hele tiden imellem de to. Og, men undskyld, inden? Ja. Så lagde jeg mærke til, at I mesker, og det kan jeg så også høre nu her, du bruger både kendte navne, din hovedperson, det er Johanne, og så Byriel, ja, som det eneste sted, jeg kender det fra, det er som et efternavn. Men du opfinder også egne navne. Det gør jeg. Hento for eksempel, det er, ja, jo noget, jeg bare har løbet ud af den blå luft, ja, nærmest. Men er det også en måde, og bruger du også navnene til at skabe, vise deres forskellighed på? Det gør jeg nogle gange. I starten, da jeg skrev, der gik jeg meget op i altså navnesymbolik. Og gik meget op i, at det skulle passe til karakteren og det, jeg forsøgte at fortælle med historien. Når jeg skriver i dag, så er det mere en mavefornemmelse, tror jeg. Altså, jeg kan simpelthen mærke, når jeg skriver historien, om det her navn, det passer til karakteren, eller om det ikke gør. Men jeg bruger lang tid på navnene. Jeg bruger rigtig lang tid på navnene, fordi det skal føles rigtigt. Det skal det. Så du har også for eksempel, har du så en aversion mod visse navne, når du hører et navn eller tænker på et navn? Jamen det skal tilhøre skurken. Ja, nej, slet ikke. Og jeg har heller ikke, i min nye bog, Sanja-tegnet, der er en karakter, der hedder Søren. Det hedder min far. Jeg var langt inde i manuskriptet, før det gik op for mig. Det er da egentlig det samme navn som min far. Han har nu plejer jeg jo bare at kalde ham far, ikke? Mm. Og ligesom med Johanne i Mæskeserien, min svigerdatter, der hedder Johanne. Nu havde jeg jo fundet på navnet, før min ældste søn kom hjem og præsenterede hende. Det føles faktisk lidt som om, at det er et tegn, det her. Der er en mening med det hele. Men så tænker jeg, er det mærkeligt, at min hovedperson i Mæskeserien hedder det samme som min svigerdatter? Og et kort øjeblik tænker jeg, det kan være, at jeg skal ændre hovedpersonens navn i bogen. Men det var helt forkert, fordi det var også Johanne. Ikke? Men i mit hoved, altså, det er jo to forskellige Johanner, ikke også? Så det er personen mere, end det er navnet. I Sanja-tegnet, der er vi uden for den gamle by Aarhus. Agnete har opsøgt museumsdirektøren, han hedder Clemens, fordi hendes afdøde far, der er blevet dræbt af seriemorderen, der går under navnet Smykkemæren. Hendes fars seng står i en udstilling inde i den gamle by Aarhus. Det er en antik mahogniseng. Så hun har opsøgt Clemens, museumsdirektøren, for at høre, om hun kan købe sengen, og fortæller ham, at hun er Toste, hedder hendes afdøde far, at hun er Tostes datter. Hvem ved det, viskede Clemens. Hans øjne havde fået et panisk udtryk og jo forvildet rundt i gaden. At jeg er Tostes datter? Ingen, tror jeg. Godt. Smykkemæren må ikke finde ud af det, hører du. Det er vigtigt. Mener du smykkemærens copycat? Dunk, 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 lød det henne fra drengen med basketbolden. Vi må tale sammen, men ikke herude. Følg med, sagde Clemens og hastede tilbage i samme retning, som han var kommet fra. Agnete var langsom til at følge efter. Hans opførsel tændte alarmklokkerne bagest i hendes hoved. En uregerlig klapren mod asfalten fik hende til at kaste et blik over skulderen. En løbsk hest spændt for en åben vogn uden kusk kom galopperende ned ad gaden. Det var en af dem, de brugte til turisterne inde i den gamle by. Hvordan den var kommet herud, vidste hun ikke. Men tordenbraget måtte have skræmt den, for øjnene var store af frygt, og en mælkehvid frode skummede om dens mule. Pas på hesten, råbte Agnete til drengen med bolden. Men regnen slugte hendes ord, og i det samme smuttede bolden fra ham og trillede ud på vejen. Han satte efter den uden at orientere sig, og opdagede derfor ikke, at den rædselsslagne hest havde kurs direkte mod ham. Uden at tænke slap Agnete cyklen og løb. Hendes fremstrakte hænder ramte drengen i ryggen. Han skreg, og i et lammende sekund stod verden stille, før sammenstødet med hesten sendte Agnete i asfalten med et gisp. Det knasede fra ribbenene, da dyret trådte ned i hendes brystkasse. Vognens hjul bumpede ind over hendes krop og trak et glødende ildspor efter sig. Hun åbnede munden for at skrige, men der kom ingen lyd. Det var som at brænde op under vand. Åh Gud, lød det fra Clemens, efterfulgt af travle fodtrin. Agnete forsøgte at dreje hovedet, men kunne ikke bevæge nakken. Ud af øjenkrogen så hun, at drengen havde tisset i bukserne, men han levede. Der gik et sug igennem Agnete, og omgivelserne forsvandt, da døden i stedet kom og hentede hende. Ja, jeg skulle da til at sige, at efter den omgang, så må hun jo dø. Ja. Sanja-tegnet, din nyeste bog. Det er på den ene side
fantasy, og på den anden side krimi. Og det er sådan lidt to parallelle verdener, der kører samtidigt. Hvad har fået dig til at skrive? Hvad gav dig ideen til bogen? Ja. Jeg fik ideen, da en veninde har hendes svoger døde af hjertestop og blev genoplevet i ambulancen på vej til sygehuset. Og senere fortalte han, at han ikke oplevede noget på den anden side i den periode, hvor han var død. Og det var en information, jeg ikke lige vidste, sådan, hvilken hylde mit hoved, jeg skulle placere den på. Altså, er der et liv efter døden, eller er der ikke? Og det er egentlig det, Sanja-tegnet langt den af vejen handler om. Så jeg tror, det har været min måde også at bearbejde det på. Mm. Eller så, lige at vente i hovedet i hvert fald. Så det er sådan lidt din version af Brødrene Løvehjerte? Ja, en lille smule. Ikke helt på samme måde, men... Du sørger for, at læseren også har mulighed for at tænke videre bagefter. Det skal ikke være sådan, så at du sætter, når du har sat det sidste punktum, så er der ikke mere i den fortælling. Altså, jeg forsøger i hvert fald ikke at give nogen facit. Og jeg tror, jeg læste et sted, jeg kan ikke huske, hvor jeg læste det henne, men at altså, en god fortælling, den starter i forfatterens fantasi, og den slutter i læserens. Ikke? Altså, så når jeg skriver, forsøger jeg at gøre tingene åbne også. Også altså, i forhold til fortolkning. Men det gør jo så også, at du er tvunget. Det stiller jo nogle høje krav til dig som forfatter, hvis det er, at du også vil have læserens fantasi sat i gang. Så kræver det jo, at du, skulle jeg til at sige, skubber til den eller fodrer den med så mange oplysninger, sådan så det er, at eksempelvis jeg som læser kan gå og tænke videre på det. Det håber jeg i hvert fald er tilfældet med mine bøger. Det prøver jeg på. Er det derfor, du forsøger at gøre verdenerne så fuldstændige som overhovedet muligt? At du tænker navne igennem? At du tænker, der er flere beskrivelser af tøj? Altså, at du virkelig sørger for, at når en læser læser det, så kan de danne deres egne billeder? Det er målet i hvert fald, ikke? Altså, jeg synes jo selv som læser, at de bedste læseoplevelser er jo, når det er en meget sådan scenisk fremstilling, hvor det, når jeg læser, altså der ligesom kører en film ind i hovedet, ikke? Jeg føler jo næsten, at jeg er førstehåndsvidende til det, der foregår, ikke? At jeg står lige ved siden af og står og kigger på det hele, mens det foregår. Når jeg er færdig med at læse bogen og lukker den, så føles det næsten, som om jeg selv har været til stede. Altså, det er jo sådan, jeg selv som læser synes, det fungerer bedst. Men det stiller jo også nogle store krav til forfatteren. Det kræver jo, at der bliver brugt rigtig meget fyldord, eller hvad man kan sige. Der skal mange adjektiver til, der skal mange beskrivelser til, for at kunne danne de billeder. Det er nok en balancegang, tænker jeg. Gør det det svært at skrive? Jamen, det synes jeg. Og særligt de dele, der er fantasyverden, hvor jeg selv har opfundet noget, som læseren ikke nødvendigvis på forhånd kender til. Og når jeg skriver, så gør jeg faktisk det, at jeg i manuskriptet, så sætter jeg lige to spørgsmålstegn. Og jeg synes, det her det bliver virkelig svært at beskrive. Og så skriver jeg bare videre. Og så har jeg til sidst, når jeg er færdig med manuskriptet, så har jeg alle de her steder, du ved, hvor jeg i dokumentet kan søge efter to spørgsmålstegn, og så sidder jeg tilbage med alt det, jeg synes, der er svært at beskrive. Det er lidt en dum måde at gøre det på. Så sidder jeg med alt det tunge til sidst. Men ja. Men så bliver du jo så også inspireret af det, du videre har skrevet. Ja, jamen bestemt. Og så ved jeg jo også, at fordi det der med, at jeg skriver uden på forhånd at vide præcis, hvad det er for en historie, jeg sidder med, det gør også, at jeg nogle gange bliver lidt i tvivl om, har jeg overhovedet en historie her? Ikke? Mm. Altså, kommer det her til at hænge sammen til sidst? Så derfor kan jeg egentlig også godt lide sådan, altså korrekturfasen eller... Når første udkast er færdigt, gå tilbage og så virkelig gennemarbejde det, fordi så ligger der en vis ro i at vide, at jeg har faktisk en hel historie nu. Ikke? Det hele hænger sammen. Og så kan jeg bedre bruge mit krudt på at gå ind og koncentrere mig om at beskrive miljøerne, eller hvad det måtte være. Men det gør så, at den nye bog, at der har du haft en nemmere del, som er den gamle by i Aarhus, ja, og vores verden. Vores verden. Og så fantasy-delen. Du har brugt krudtet meget forskelligt på de to, fordi at plottet
en stor del af plot foregår så i dagens Danmark. Mm-hmm. Så det, den er plot intensiv, og så den anden er forklarende nærmest. Så det er jo svært at fortælle en masse uden at spoile. altså, den foregår overvejende i vores egen verden. Lad mig sige det sådan. Men stadigvæk i to forskellige spor, så har jeg ikke spoilet for mig. Nej, så har du ikke spoilet for mig. Og jeg har ikke læst bogen, så jeg føler mig jo helt stolt over, at jeg har kunnet pejle mig ind på det rigtige. Mesker var den første bog. Har du decideret skrevet noget, hvor det er, du har tænkt, det her sådan, det kommer aldrig til at blive færdigt? Har du en halvfærdig bog, eller en 50 sider af en bog liggende i en skuffe, hvor du tænker, måske går jeg en dag tilbage til det? Nej, det har jeg ikke. Jeg havde, da Mesker blev antaget, 2 hele manuskripter liggende i skrivebordsskuffen. Det ene af dem er blevet Sanja tegnet. Det er rigtig mange år siden, jeg fik idéen til den. Og jeg skrev den, og det var ikke, der var ikke så meget fantasy i den. Det var mere altså realisme med sådan overnaturligt twist, vil jeg sige. Men den var ikke, altså den var ikke god nok, og jeg kunne mærke, at jeg havde brug for lidt afstand til den. Og så lagde jeg den i skrivebordsskuffen, og så skrev jeg Meskebøgerne. Men den er blevet ved med at rumstere i mit baghoved, sådan jeg tegnede. Så da jeg var færdig med Meskebøgerne, så kunne jeg mærke, at jeg vil simpelthen se, om jeg ikke kan gør den her bog så god, så den kan udkomme. Og jeg tænkte ved mig selv, jeg har jo et helt manuskript, ikke? Altså, små 100.000 ord. Hvor svært kan det være? Da jeg først havde læst det igen, så tror jeg, at manuskriptet fyldte 13.000 ord. Ud af 100.000, ikke? Det var det antal ord, jeg synes, at dem vil beholde. De er gode nok. Så det var næsten som at starte forfra. Men du havde så handlingsforløbet, og du havde... Det havde jeg. Jeg havde karaktererne. Dem havde jeg. Jeg vil sige, at handlingsforløbet er, altså, det er 2 vidt forskellige historier. Det er det. Det er blevet en helt anden historie, end det var i første udkast. Det må jo have været en stor læreproces, fordi at en ting er, at man sidder og skriver en god historie og så videre, og så læser man det igennem korrektur og så videre, og så får det antaget ved et forlag, og så den bliver udgivet. Det er jo en proces. Føler du, det bliver nemmere at skrive, fordi at nu har du prøvet en gang, så nu ved du ligesom, hvad bøgerne, eller er det stadigvæk at starte forfra hver gang? Jeg synes sådan, altså, det er jo at skrive håndværk. Det er et håndværk som alt andet. Og jeg håber, at jeg for hver gang bliver en lille smule dygtigere naturligvis. Øvelse gør mester. Men at skrive, inden man udgiver, der skriver man overvejende for sig selv, det gjorde jeg i hvert fald. Altså, jeg havde en stor drøm om at få lov til at udgive, men jeg vidste jo ikke helt, hvad det var. Og der var det mere en leg. Efter jeg begyndte at udgive, når jeg skriver bøger, jeg sidder og tænker, okay, der er faktisk nogen, der skal læse det her. Og der er også nogen, der kommer til at anmelde det. Der er nogen, der kommer til at skrive deres ærlige mening om det. Det gør det sværere. Det gør det, og jeg kan mærke, at jeg skal ikke tænke for meget på det, fordi jeg har aldrig følt mig sådan decideret at skrive blokeret. Men jeg kan godt mærke, at det blokerer mig lidt. Altså, jeg skal lægge alt det der fra mig, og så skal jeg træde ind i mit eget rum, ikke? Altså, min egen legeplads. Og som sagt, altså det skal være sjovt for mig at skrive. Jeg gør det først og fremmest for min egen skyld. Hvis der er andre, der kan have glæde af det, jeg skriver, så er det bare så fedt. Og jeg er jo enormt glad for og stolt over, at jeg er kommet igennem hos et forlag. Det er jo under alle omstændigheder sjovere at skrive til læsere ind til skrivebordsskuffen og have nogen, der lever sig ind i det univers, jeg har skabt. Altså, det tager jo uhyggeligt mange timer at skrive en bog, ikke? Så jeg synes, det er utroligt dejligt, at der er nogen, der så også gider at bruge deres tid på at læse det, jeg har skrevet. Og så ved jeg, at Mesker, det var 2'eren. Ja. Den blev faktisk shortlistet til årets danske fantasy. Ja, det gjorde den. Og du fik en 3.-plads. Ja. Ja, jeg ved ikke, altså det blev ikke sådan, jeg kom i hvert fald i top 3, ja, ikke? Det var stort. Det var virkelig stort, og også helt sådan, jeg kan huske, jeg skrev til min redaktør, da han skrev og fortalte mig, er du sikker på, at der ikke er sket en fejl? Altså, fordi det var helt uventet. Helt uventet. Men det må jo også
Nu ved jeg godt, det var bog nummer 2, men det må jo også give dig blod på tanden på en start. Bestemt. Altså, det er benzin til skrivemotoren, og det er det jo også. Altså, hver gang der er nogen, der siger, at de har læst mine bøger, de godt kunne lide dem, eller få en god anmeldelse. Altså, nogen, der spørger, hvad er du i gang med nu, og vi glæder dig til at læse det næste. Altså, det er så motiverende. Bliv frivillig praktikant hos DK Syd. Jeg hedder Freja, og grundet med ønsker om at studere medievidenskab, er jeg i forpraktik hos DK Syd. Som præstuderende er jeg praktikant hos DK Syd i 5 måneder, hvor jeg her opnår kompetencer og relevant erfaring, som jeg anvender til fremtidig ansøgning om studieoptagelse. Selvom jeg kun har en STX i bagagen, har jeg fået lov til at bruge kræfter med en masse forskellige opgaver. Jeg indgår i processer som idéudvikling til kommende rapportager, research, tilrettelæggelse af kommende udsendelser, jeg medvirker til optagelser, og jeg har været tovholder for produktion af flere programmer. Herunder programserien Jul i Grænselandet. Lene, vil du give en kort præsentation af dig selv? Udover dette har jeg haft en stilling som PA og redaktør på SoMe, samt været til spændende workshop om formidling af den gode fortælling. Så ønsker du at få erfaring inden for digitale medier og tv-produktion, og har du det fint med at flytte dine grænser, så er DK Syd mine varmeste anbefalinger. Når vi nu snakker om Antik Anders, ja, så bor han jo her i nummer 20. Ja. Åh, nej. Og det var her, han fik... Det var faktisk her, han blev slået ihjel op på anden sal. Op på anden sal, ja. I 1967 bliver der begået et rovmord på en 77-årig antikvitetshandler i Sønderborg. Antik Andersen. I 2020 stjæles der nazi-uniform og andre nazi-genstande fra Deutsches Museum i Sønderborg. Der er blandt andet disse 2 uopklarede sager, som grænselandsforfatteren Linda Lassen bruger som udgangspunkt for sin seneste roman, Den Skyldige, en grænselandskrimi. I forbindelse med bogudgivelsen taler DK Syd med forfatteren Linda Lassen. Hvordan kom du på, at du ville skrive om en så gammel sag som Antik Andersen? At det var fordi, der var en, der fortalte om ham. Altså, vi sad nogen og snakkede, og så var der en, der fortalte. Og så sagde han, det lyder da spændende. Og så sagde vedkommende, kunne du tænke dig at skrive om det? Så sagde, det ved jeg ikke lige, men jamen, jeg kender nogen, der ved noget, altså, som godt vil snakke med dig, ikke? Hvis det er. Og så gik jeg tykket lidt på det, og så tænkte jeg, at det der med, at den var uopklaret, det var jo det, jeg synes var interessant. Ikke? Og så sagde jamen, det vil jeg godt, og så snakkede jeg med nogen, altså nogen, der var i familie med Andersen, og nogen, der altså på en eller anden måde havde været i nærheden på det her tidspunkt. Ikke? Og så gik jeg i gang, og så kom der jo corona, så jeg ikke rigtig kunne komme ud. Og jeg gik også lidt i stå, fordi jeg tænkte, jamen, jeg havde jo en god historie, og det var også spændende, hvad folk fortalte, men jeg skulle jo også lige finde ud af, hvad vil jeg egentlig med den historie, ikke? Så jeg gik faktisk i stå, og kunne heller ikke, sådan, den der corona spærrede jo for en del ting, altså med at komme ud og snakke og sådan noget. Og så skete der det uheldige for det tyske museum, men heldigt for mig, at der var indbrud på det tyske museum. Og det gav mig simpelthen ideen til både, hvad det var, jeg ville med bogen, altså sådan, at det blev klart for mig. Og derfor kom plottet jo så også dumpende, sådan så jeg fik. Altså det til at hænge sammen, at det ikke bare var en historie om en mand, der blev dræbt, og at man ikke kunne finde ud af det. Altså det er der ikke så meget historie i. Der skulle gerne være noget mere. Og så blev den skrevet færdig. Nu er vi inde i baggården. Ja. Og Andersen, han boede. Han boede op på anden sal. Op på kvisten, der boede Frankes datter. Og så boede Franke selv og Andersen på anden sal. Ja. Og på første sal, der boede Frankes unge pige. Og den gamle fru Franke, der var døv i øvrigt. Og så hernede, der havde slagter Franke så sin butik, sin slagterbutik. Ja. Den kan vi jo så bedst se udefra, men lige nu kan vi. Og det var så også heroppe på anden sal, at man fandt Antik Andersen den 7. februar, fredag aften. Og, eller det gjorde man faktisk ikke, han blev dræbt fredag aften.
den 7. februar. Og først næste formiddag fandt slagter Franke ham, fordi der kom to tyske møntsamlere, som havde en aftale med Andersen, og de kunne ikke finde ham. Og han plejede jo enten skulle være i sin forretning, eller også i værtshuset overfor, der var han ikke. Og så, da Franke kunne komme til for sine kunder, altså da de holdt der lørdag middag, så gik han op på anden sal, og der var døren åben, og der fandt han så Franke, der lå og var og med hovedet knust simpelthen. Hvor bor I Maria? Det er jo en fiktiv adresse, må man sige, som jeg sådan har fundet ved at køre lidt rundt i Sønderborg. Jeg fundet nogle steder, hvor der var lidt skov og en villavej, som jeg sådan kunne identificere som, mig med. Som du kunne putte hende ind i? Ja, og huset, det kan jeg så sige sådan, at det har jeg brugt sådan lidt mit eget som rammerne, fordi jeg skulle have noget, hvordan var det indrettet. Jeg tror, det er en figur, der har levet i mig i mange år, som jeg sådan har prøvet nogle gange at skrive et eller andet, altså hvor hun skulle optræde det der med, at jeg har altid selv tænkt, det værste, der kunne ske for et menneske, det var faktisk, at man kom til ved et uheld, eller et øjebliks uopmærksomhed, netop i trafikken eller sådan noget, og være skyldig i et andet menneskes død. Så det har jeg altid gået og tænkt, at jeg skulle prøve at sådan skrive om et eller andet, at hun skulle bruges, den her figur. Og så tænkte jeg, at det kunne måske være her, jeg skulle have en til at opklare det her. Ikke? Og så kunne jeg samtidig også være en, der var tilflytter i Sønderborg, fordi eller i Sønderjylland i det hele taget. Det har jeg jo selv været, så jeg ved jo godt noget om, hvad det er for nogle ting, man ikke ved, når man flytter til Sønderjylland. Så det synes jeg også var meget sjovt, at det ikke var sådan en, der kendte alting udefra. Og så har jeg også altid synes at en krimi, at det kunne være sjovt at lave en krimi, hvor man ikke havde adgang til alle de her retsmediciner og blodprøver og laboratorier og hvad ved jeg, men at hun på grund af, at hun ikke tør, altså hun faktisk er tvunget til at holde sig lidt skjult, og så alligevel sidder hjemme og undersøger det meste af tingene. Så kom coronaen jo og hjalp mig sådan set, fordi der måtte det heller ikke gå ud, så det blev sådan en dobbelt god situation for mig, fordi at jeg godt kunne tænke mig, at det der med, at man ikke hele tiden, så havde man kontakt med politiet, og så havde man kontakt med retsmedicinerne, og så at hun bliver nødt til at finde ud af det via sin psykologiske sans og sin sund fornuft. Ja, for hun er jo psykolog. Ja. Man må ikke bruge det. Nej, så hun prøver på, det. På grund af ulykken der. Ja. Og hun går jo lige direkte fra fængslet og så til Sønderborg. Hun, ja. Hun flygter jo i og for sig for sig selv. Ja, det gør hun. Ikke? Efter hun har set i fængsel, ja. Hvilket hun har, efter jeg kunne forstå, hun er faktisk selv skyldig, at hun kom i fængsel. Ja, det kunne man sige, fordi hun kunne måske nok have snakket sig ud af det. Ikke? Altså, det er en hård dom. Nu skal vi jo ikke gå ind i alle detaljer, men det er en hård dom for, i forhold til, jeg har jo endnu undersøgt, hvad man normalt får for den her forseelse, hun har begået. Og der er det sådan i den øvre ende, ikke? Og det er jo fordi, at hun føler sig så skyldig, så hun jo bare siger ja til, altså at de der formildende omstændigheder, der også er, dem negligerer hun jo selv, fordi hun synes, at skylden fylder det hele. Altså der er ikke noget, hun vil slet ikke bruge de der formildende omstændigheder, hvad der kunne have været, at hun ikke kørte ret meget for stærkt. Altså, hvis hun overhovedet kører for stærkt, så er det måske noget med at køre 55 km i stedet for 50, ikke? Eller sådan nogle ting. Altså, hun siger, jamen, jeg var skyldig, og ja, det er rigtigt, alt det, man anklager hende for, også selvom noget af det er overdrevet. Når jeg læser om hende, så er det ligesom om, at det er dig. Det er figuren Maria. Jamen, det skulle det også gerne være. Altså, det er dig, der faktisk flygter til Sønderborg. Det er, ja. Som Maria. Ja. Det ting, som sker, kunne jo sådan set være dig. Det kunne det godt, det er det ikke. Men altså, det er det ikke. Nej. Nej, det er det ikke. Nej. Det er en figur, du har bygget ind i dig selv. Ja.
Men jeg prøver selvfølgelig at leve, så jeg er da meget smigret over, du siger, at det kunne være mig, fordi det skulle det også gerne kunne være, fordi man sidder og lever sig ind i sin hovedperson. Og som sagt, så har hun levet i mig mange år, ikke? Altså, vi har vel alle sammen gjort et eller andet, som vi fortryder, ikke? Så det, den del kunne jeg jo hive mig fast i, altså, hvordan er det at gøre et eller andet, man simpelthen ikke rigtig kan tilgive sig selv. Og uanset, at andre så siger, men så slemt var det ikke, og tiderne var jo sådan, og penge eller træthed, eller hvad altså, man kan finde på, så kan man godt selv have den der, jamen, der, altså, man ikke selv kan finde undskyldninger for sig selv, for de ting, man igennem livet har, jeg har ikke kørt nogen ned, vil jeg sige, så det er ikke den der, men jeg mener, alle mennesker har jo et eller andet, man ikke har lyst til, skal få forsiden af Ekstrabladet, ikke? Mm. Og det har jeg jo ligesom prøvet at tænke, jamen, altså, hvad gør man for at komme overens med det? Og der har jeg selvfølgelig ikke kunne bruge de ting, jeg sådan selv vil gøre. Jeg tror ikke, jeg vil gå i kirke, som hun prøver, vel? Men det kan jeg jo ikke vide, hvis jeg nu var en anden alder end altså, hun prøver nogle forskellige ting, jo. Hun går meget igennem psykisk med sig selv, og ikke så meget fysisk. Hvordan er det at gå ind i sådan... Hvordan føler du det selv? Jamen, hun lever jo i mig, altså, mens jeg skriver, ikke? Altså, der går jeg jo sådan og tænker, hvad ville jeg gøre i den situation? Og jeg er da sikker på, at jeg vil få mareridt. Den der med at gå i kirke og sådan noget, der har jeg da også samtidig tænkt i sådan et tidspunkt af mit liv, hvor jeg synes, at tingene var svære. Kunne man få trøst ved at sidde i sådan en kirke, ikke? Altså, så jeg afprøver jo nogle ting på hende, som jeg selv engang imellem har tænkt, kunne man gøre det eller det eller det? Jeg kan jo ikke vide, hvad man ville gøre, hvis man stod i nøjagtig samme situation som Marie, vel? Men det er da nok noget af det tungeste, tror jeg. Altså, det er nemmere at være offer, end at være den skyldige. Ikke? Og så vil vi prøve at finde der, hvor Antik Andersen, han har sin butik. Ja, der skal vi så ned til Jernbanegade, jo. Der skal vi til Jernbanegade, og det var i nummer... Det var derovre. Og det er så i den hvide bygning lige foran Sydbank, at han havde sin forretning. Der, hvor der nu er en pizzabar. Der sad han som regel udenfor på en bænk og sådan snakkede med... Det er hvor der kommer en mand ud nu. Ja. Og snakkede med folk, der kom. Ja. Og inde bagved, der var der et baglokale, der holdt mange til håndværkere, der havde frokostpauser. Gadedrengene, som man kaldte de unge betjente. Så det er herinde. Hvis han trængte til en øl eller noget at spise, så gik han over på den anden side af gaden til Ritzi og til højre på Sava. Det er jo nok der, tror jeg. Fordi det må være højere, hvis man så for det. Der var der sådan en lille bæverding, eller hvor man også kunne få et par stykker mad. Og der kunne han jo sidde og holde øje med, når der kom kunder i hans forretning. Så der var han tit over, og det var også der møntsamlerne, de ledte efter ham. Fordi de havde en aftale med ham, og da han så ikke var her, så gik de jo derover. Og så gik de jo så derop, da han ikke var der. Og inde bagved, der var et baglokale, og der holdt folk så til. Altså gadedrengene, som man kaldte de unge betjente. Der sådan gik rundt i gaderne, dengang var der jo politi i gaderne, jo, ikke? Og håndværkere og kunder, der sad og overvejede, om de nu ville købe noget, eller de lige havde købt noget, eller man drak lidekøb. Der blev også drukket en del. Og lige ved siden af, der var der så en, en isbar. Og de havde fælles toilet og fælles bagrum, så folk derindfra kunne faktisk også godt holde øje med en hel masse, hvem der kom og ikke kom. De var faktisk lidt småfornærmede over, de ikke rigtig blev afhørt, fordi de mente, at de havde jo faktisk... stort sådan indblik i, hvor mange kunder der var der, og hvem der var der, om der havde været nogen specielle, ikke? Men dem afhørte man så ikke. Altså. Nej, det var specielt én pige,
ja. Som var fornærmet over til... Ja, hun var lidt fornærmet, altså hun... Jeg kan godt være, der var flere, men jeg... Altså, det jeg ved, ikke? Ja. Altså. Når du nu spørger, hvorfor jeg overhovedet kom i gang med den, noget af det, der greb mig, da jeg hørte om den her historie første gang, det var netop, at en af dem, der var mistænkt, måtte flygte fra byen. Og jeg tænkte, det var voldsomt. Så i den her bog, der lagde jeg Robert være søn af en af dem, der var mistænkt, som simpelthen flygtede ud af byen, fordi han ikke kunne holde ud af den der mistanke. Og så er Robert så kommet tilbage, fordi han blev gift med en, der var her nede fra, ikke? De flyttede til Odense, tror jeg, det var, ikke? Eller København, eller hvad ved jeg. Men de kommer i hvert fald tilbage, og Robert har taget et andet efternavn, fordi han simpelthen ikke brød sig om at blive identificeret med sin far, selvom han jo ikke troede, at faren havde gjort det, han var mistænkt for. Så synes han, det var så belastende. Så han har taget sin mors pigenavn, sådan så at, og der er heller ikke, han har sådan, han har en musikforretning, og det er sådan helt specifikt noget, han er kendt for, og nogen, der, hvor det sådan er nørder, der kommer, ikke? Så der er ikke nogen, der forbinder ham med den der gamle sag, men i hvert fald ikke i starten. Ikke i starten, nej. Men det kommer så længere ind i, ja. hvor du... Men du har så været rundt alligevel og snak ja. Med nogle af dem, ja. Som er i familie ja. Med Andersen. Ja. Hvordan har de taget det, at du går ind og skriver om dem? Det vil jeg da håbe, de tager. Altså, de har jo vidst, jeg har jo sagt til dem, at det er en roman, og det de siger, det bliver brugt sådan, så de kan sikkert godt se, når de læser bogen, at det, nå, det må hun have fra mig. Men det er jo ikke sådan en en-til-en-bog, så hvis der nu er en, der har fortalt, at sådan og sådan og sådan oplevede jeg Andersen, så kan det godt være, den anden, der har sagt det i virkeligheden. Men hvis, eller hvis, altså, det er ikke sådan, at jeg, og jeg skriver selvfølgelig heller ikke, hvem det er. Altså, der er ikke nogen, der har deres rigtige navn eller den position i familien eller i omgangskredsen, som de havde i virkeligheden. Fordi det vigtigste for mig var jo at få et signalement af Andersen og af de ting, der skete. Altså, noget af det, som jo så også gør, at plottet er, som det er, det var, at der var rigtig mange, der sagde det der med, at de var forarvet over, at politiet ikke opklarede det, og de jo havde sådan lidt en fornemmelse af, at det var ikke så vigtigt med sådan en gammel mand der, ikke? Og det var også de her københavnere. Altså, så den har jeg sådan ligesom brugt til at flette lidt videre i mit plot. Ikke? Så kommer du også ind, jamen du kommer jo langt omkring, men du kommer også blandt andet ind i nogle rockerhistorier. Ja. Hvor rockerne, de skulle ikke være rocker. Men de har en strømmand, kan jeg forstå, som ja. Vil købe en grund ja. I Sønderborg. Ja. Hvor finder du den historie henne? Her. Den har du også op? Ja, det har jeg. Altså, og det var faktisk lidt... altså Jamen, det var lidt den der tyske museumshistorie, der sådan gav mig en idé til. Så det skal jeg jo ikke sige for meget om, fordi folk skal jo helst skal også have det. Nogle overraskelser, når de læser det. Ikke? Mm. Men den er ret frit opfundet, men kunne jo være sand. Altså, det er vel sådan, at det foregår, gætter jeg på. Altså, både det med, at man bruger den blå avis til at finde ting og sager, og få i kontakt med folk, der har ting og sager, og også et lyssky. Altså... sager, man ikke skulle have, ikke? Og det der med at bruge stråmænd, hvis man ikke selv vil stå frem, gætter jeg da også på, at ikke er sådan usædvanligt. Men det er ikke en historie, som jeg har hørt i forbindelse med den her sag. Den er frit opfundet til lejligheden, kan man sige. Man kunne jo være sand. Men hvor ofte var han på Colosseum? Tit. Og det var en fin forretning, eller en fin butik, eller restaurant. Altså en pæn restaurant, hvor alle kom. Tyske ja. Og danske og høj og lav, ikke? Og man kom også for at få et spil kort.
Men det var ikke sådan en bæverding, altså. Det var et pænt sted, hvor man spiste. Det var for det pæne borg. Ja, og der kom han sit og havde sin egen stamplads. Og han lavede også sjov, altså han var kendt for altid at være sjov. Så for eksempel så kom han jo ind, eller en eller anden gang, hvor han sagde, må jeg låne telefonen? Og så, må jeg lige ringe, sagde han så. Ja, sagde ekspedienten og troede, det var telefonen, han ville. Og så tog han en klokke op hen fra sin butik og ringede sådan ud over hele lokalen, ikke? Fordi han havde lige spurgt, han måtte ringe, ikke? Og en anden gang, hvor der var et... Det var sådan en familiefest, hvor der var en, der havde tabt sit gebis, og så sagde jeg henter lige et nyt hen i forretningen. Og så kom han med et nyt gebis, så kunne han da bare spise videre med det. Eller også kunne han jo lade være med, han var sådan altid sjov. De oplevelser, som Maria, hun har... Ja. Og de oplevelser, personerne, ja. Som du har, og dem har du temmelig mange af. Ja. Mange forskellige personer. Ja, det er jo mange forskellige, der bliver mistænkt faktisk også, ikke? Da vi kommer længere ind, ikke? Ja. Og så får man jo pludselig 3 kasser med materiale, hvilket er usædvanligt. Ja, men det er det jo. Jeg bliver nødt til at lave et eller andet, og det er jo coronatiden, der giver chancen for, at en af de venner, hun så alligevel har fået hernede, han simpelthen er ved at skrive en forskningsopgave eller noget om, altså han er jurist, og han er ved at skrive om magtens sprog. Mm. Og så begynder Marie at snakke om den her gamle sag, altså hun vil jo gerne opklare den, fordi Robert, som hun bor sammen med, han har fået en depression. Og hun tror, altså hun er ret sikker på det, fordi at hun er begyndt at stille spørgsmål, fordi hun har jo hørt om den her sag ude hos sine kunder, hun går rent. Og så har hun dårlig samvittighed, og Robert er jo også venlig imod hende, og hun har jo ikke rigtig nogen i den her verden, så hun vil så gerne opklare det her, fordi hun tror, at så kommer han ud af den her depression. Og så fortæller hun ham her, Henrik, om det. Og så siger han, nej, hvor er det spændende, fordi det kunne han bruge i den der med magtens sprog, som han er ved at lave. Og så siger Marie, ja, bare jeg dog kunne få fat i de her gamle sager, udover hvad hun kunne læse på nettet, fordi det har hun selvfølgelig også gjort, ikke? For det kunne være, og han siger, ja, du er psykolog, så det kunne jo være, at du kunne se et eller andet. Og så skaffer han simpelthen nogle kontakter, så han får lov til at låne dem. Altså, han har jo ikke været inde og tyvstjåle dem. Altså, han har jo... skrevet under på, at han har dem, ligesom hvis man går på Rigsarkivet, der får man bare ikke lov til at få det med hjem. Men det er jo på grund af coronaen, at der er givet en dispensation der. Coronaen har jo i og for sig hjulpet dig temmelig meget. Ja. Igennem bogen. Ja, det har den da. Du har brugt den. Ja. Og du har brugt den flittigt. Ja, det har jeg, fordi den fyldte også rigtig meget. Ja. Ja. Det gjorde den. Og men det ikke, den. Ikke som opklaringsting, vel? Det er mere som en... Altså noget, der betyder noget i hverdagen, og ham Robert, der får en depression, er jo også lidt fordi, at han ikke kan komme ud til sin forretning, og han måske går konkurs med den, og de bekymringer, der følger med coronaen, ikke? Og også kunderne, der er Maries kunder, men også Roberts kunder, ikke? Altså der er bange og sådan noget. Så det er mere, hvordan det betyder noget for folk i hverdagen, at jeg har brugt den. Vi må ikke røge for meget om bogen. Nej. Fordi så har vi jo faktisk læst den for publikum. Ja, det er det. Og det skulle vi jo helst ikke. Nej. Men er det noget, du vil tilføje? Nej, ikke andet end dem, der gerne vil have lidt gammeldags spænding. Det kommer jo også. Altså, der kommer nogle scener, som ikke vil sidde og røbe her, men som godt kan få hårene til at rejse sig lidt. Ja, ja. Det gør det. Ja. Men ellers er det jo vil jeg jo kalde det en psykologisk krimi, som netop som du siger, at jeg prøver at gå ind i personerne, også i dem, der er skurkende. At det kommer jo ikke ud af ingenting. Altså, man bliver jo tit den, man bliver dømt til at være. Ja. Ikke bare ved domstolene, men af omgivelserne. Ikke? Og det er jo der også grænselandshistorien kommer ind, ikke? At uden at jeg har boet hernede så mange år, men så har jeg jo hørt historierne om, at det var jo langt, langt op i 50'erne, at man ikke handlede hos dem, der havde været på den forkerte side, og også deres børn måtte høre for det, ikke? Altså, og, og, og,
hvis man sådan lukker nogen ude, fordi de har været på den forkerte side, og de er ikke en del af det gode selskab, så må de jo holde sammen, ligesom man ser ved bander i dag, ikke? Altså mange, altså lige meget hvad, altså om det er nogen, der klarer sig dårligt i skolen, eller det er nogen, der kommer fra et andet land, og ikke lige har lært sig godt dansk nu, eller ikke lige kender alle normerne, ikke? At hvis man sådan holder folk ude og siger, I er ikke gode nok til os, så må de jo søge sammen. Og så er det jo ikke altid, at det går så godt. Linda, nu er vi jo nået så langt, som slagteren er løbet op fra slagterbutikken og til politikeren, som ligger herovre, hvor nu mister ligger. Ja. Og hvad skete det så? Ja, så gik politiet jo med op og fandt Andersen, og gik i gang med alt det, man nu gør, når man finder et menneske, man kan se er dræbt. Fordi det kunne man jo se, han var jo blodig, og der var ikke nogen tvivl om, at det var et drab, at det var ikke et naturligt dødsfald. Og så afspærrede man ejendommen, hvor Andersen boede, og at folk der blev selvfølgelig afhørt, og man begyndte afhøringsarbejdet rundt om i byen, ikke? Afhængig af, hvad for nogle meldinger man fik ind. Og det var jo alle, altså, der kunne have været i spil her. Og her er vi nået til politigården. Ja. Og herfra overgiver vi det hele til politiet. De må opklare selve mordet. Ja. Og hvis I vil vide mere, så læs den skyldige. Ja, politiet får jo så mange år efter lidt hjælp af Marie, der er hovedpersonen her. Ja. Velkommen til Sønderborg. Mit navn er Rikke. Jeg er universitetspraktikant her hos DK Syd, og nu skal jeg vise jer, hvordan det er at være i praktik her. Det her i hjertet af Sønderborg er mit praktiksted, det ligger. Og det er her, jeg sidder sammen med den øvrige redaktion og de øvrige praktikanter. Det er her, jeg arbejder. Som praktikant hos DK Syd står man ikke kun for at lave kaffe. Man bliver derimod en del af en arbejdsplads. En kompetence, som man ikke kun kan læse til i bøgerne, men som man er nødt til at prøve i det virkelige liv. Man bliver derimod en del af den daglige drift på en tv-redaktion. Gennem vejledning og sparring med ansatte og øvrige praktikanter får man mulighed for at afprøve sine tillærte kompetencer fra studiet i praksis. Jeg har igennem mit praktikforløb lært, hvordan man indtaler speaks til en tv-produktion. Jeg har lært, hvordan man redigerer egne selvproducerede reportager, noget som jeg ikke havde stiftet bekendtskab med, før jeg startede hos DK Syd. Som praktikant hos DK Syd oplever jeg spændende ting og møder nye mennesker, som jeg ellers ikke ville have mødt, hvis ikke jeg var i praktikant her. Jeg er med fra start til slut i idégenereringen og tilrettelæggelsen og produktionen i alt, hvad jeg laver hos DK Syd. Jeg laver selv mine interviews og får derved afprøvet mine teoretiske kompetencer fra studiet i praksis. For at formidle og fortælle historie, er man også nødt til at opleve selv sammen. Derfor er det ikke kun på redaktionen i Sønderborg, at man har sin arbejdsgang. Man kommer også ud og oplever den sønderjyske historie og natur. Det er her på Alsund-kollegiet, jeg bor, mens jeg er i praktik hos DK Syd. Så går du og overvejer et praktikforløb, der både fagligt, socialt og personligt udvikler dine kompetencer, så synes jeg, at du skal søge praktikplads hos DK Syd i Sønderborg. De har i hvert fald min anbefaling.